81 af landets 98 kommuner oplevede sidste år en stigning i antallet af solgte huse i kommunen, og især i Svendborg Kommune var der vækst i antallet af hushandler. Ifølge tal fra Boligsiden.dk steg antallet af solgte huse i Svendborg fra 449 i 2016 til 590 i 2017, hvilket svarer til en stigning på 31 procent, og det overgås kun af Ishøj Kommune med en stigning på 35 procent. Til sammenligning steg antallet af solgte huse på landsplan med omkring 10% fra 2016 til 2017. Svendborg er i øvrigt den eneste fynske kommune i top 10 på listen over de største stigninger i hushandler. Og det er generelt de mellemstore kommuner der har oplevet størst vækst, mens landets største kommuner som Odense, København, Aalborg og Aarhus ikke er at finde i top 10. Velkommen til Sydfyns Puls. Diabloplay.dk